Dagens afsnit i dag hedder Hullet. Vi vil lede efter Ayat i alle verdens huller. Det første hul er ostehullet. Der er mange huller i ost. Er hun der, Sofie? Nej, desværre. Nå, videre til næste hul. Nej, se, jeg har fundet et til hul. Der er hun heller ikke. Nu går vi videre til det næste hul. Sofie, hvor er det næste hul? Det er lige her i ærmet på Augustes jakke. Det er helt sort. Måske er Ayat dernede. Lad mig se. Nej, det var hun ikke. Desværre. Nå, videre til næste hul. Nu leder vi videre. Videre til næste hul. Lad os se, om vi kan finde nogen. Der er der et hul. Der er faktisk i vasken. 6 huller. Nej. 7 huller er der. Vi kan prøve at putte noget vand ned. Ej, se en udvikling. Hullerne får. Ej, jeg får vand på mig. Jeg tror, vi stopper her. Så går vi videre til næste hul. Hov, hvad var det? Der! Et hul i maven. Et pølsemad. Et pølsehul. Nej, der tror jeg ikke, jeg er der. Nå, lad os se, hvor jeg måske gemmer sig. Der er masser af huller her. Nej. Eller, jo. Jo, skulle jeg sige. Se, der er prikker der. Du siger, det er et hul. Jeg bare ikke kan se. Det tror jeg skam ikke. Se, et nøglehul. Nej, der tror jeg ikke. Fedt, at jeg kan komme ind. Jeg tror fandme heller ikke. Der er også huller her. Se, der er der et hul. Og der er der et hul. Der er der et hul. Vi går herud. Der er der et hul. Se, her er der et hul. Se. Se, hun ligger der. Der ligger en. Det er Ayat! Vi har fundet Ayat! Ej, det var bare en lort. Det næste hul, vi skal se, er meget stort. Ej, se et stort hul. Ej, der er en statue i. Hvor jeg kan fylde det højt. Det virker lidt levende, men det kan det ikke være. Nej, det kan ikke være, Ayat. Lad os lede et andet sted. Statuen banker på ruden. Nej. Måske har vi taget fejl. Måske er det Ayat. Den bevæger sig. Hvad fanden er det for en statue? Jeg tror bare, det er en levende statue. Det tror jeg fandme også. Nå, videre til næste hul. Kom så. Der er 2 huller. Men der sidder skruer i. Så der tror jeg ikke, at jeg er. Der er en brevsprække, eller... Se. Nej, lad være. Videre, det er ikke. Jeg har fundet et hul. Nej, har du det? Har du virkelig fundet et hul? Der er jeg sikker på, hun er. En bille! Det var ikke Ayat så. Og jeg har efterladt spor. Nej. Hun er sikkert gået denne vej. Det tror jeg sgu også. Kom med mig.
det ikke. Der er Jat! Nej, det var bare en pind. Der er Jat! Nej, det var bare sådan en dumlepapir. Der er Jat! Nej, det var bare en hostler. Det er Jats hostler fra i går. Hun må være tæt på. Ja, det må hun virkelig. Se, der ligger bag af Jats bananskrald. Kom, nu går det her vej. Jeg ved, hvor Jat er henne. Ja, jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Nej! Stine! Der er flere spor. En cigaret. Cigaretskåret fra Jat. Nej, hun må være meget tæt på. Jat ryger. Det gør hun i hvert fald. Nå, lad os lede efter Jat igen. Skal hun gå ind i hækkehullet? Det tror jeg også. Jat, kom frem! Jat, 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 Jat. Hvad er? Se, der er en mark. Kom en plade flyvende på luft. Ej, nej, det var jo statuen, der smed den. Se den klamme, grimme statue lige der. Vil jeg, hvad der sker? Det ved jeg ikke. Meget sørgeligt. Der er lidt glat. Se, huller derovre. Er hun der? Er hun der? Nej, det tror jeg ikke. Der var hun ikke. Sørgeligt. Hun var det simpelthen ikke. Vi går videre. Ej, hvad er det dog? Det må være Jat! Vi har fundet Jat! Ja!